og velkommen til. I dag der skal vi have et kig nærmere på Vidt MyCook Touch. Det er en multicooker, hvor du simpelthen kan alt. Du kan stege, hakke, koge, blende, alt. Multicookeren den har en 7-tommer touchscreen, hvor du har et display på dansk, hvor du kan finde opskrifter og alt, hvad du ønsker. Til din MyCook Touch der følger en masse tilbehør med. Blandt andet den her damper, hvor du kan dampe fisk eller lækre grøntsager i. Vi har en pisker, som du kan lave lækker flødeskum med. Der er en dejskraber, og så er der en inderdampkurv. Selve beholderen den kan have en kapacitet på 2 liter. MyCook Touch har hele 10 hastighedsniveauer, og samtidig kan den op på hele 140 grader. Den integrerede vægt giver dig muligheden for at se, hvor meget du skal komme i følge opskriften. Du kan opkoble din MyCook Touch til at være på Wi-Fi, så du hele tiden kan være opdateret med de nyeste opskrifter. Opskrifterne dem finder du nemt ved at bare klikke ind, og så ruller du ellers bare og finder den, du synes lyder interessant. Samtidig så har Vidt også lavet en app, hvor du også kan følge opskrifterne og hele tiden se dem, når du er på farten. Jeg har valgt en opskrift. Vi skal lave kyllingekaj med dampet blomkålsris, så den vælger vi her. Vi trykker på play for at vise os, hvad vi skal gøre. Vi tager første trin. Vi skal starte med at have blomkålene i. Hælder det op. Tager låget på. Sådan der. Og låser. Så sætter vi den i gang. Trykker næste. Og så kører den ellers. Nu er den færdig. Så skal vi have dem over i steameren. Og så er blomkålsrisene klar. Vi sætter lågene på og stiller steameren væk. Næste skridt er, at vi skal have hakket vores hvidløg. Kommer hvidløgene i, så trykker vi på den her, og så er den ellers klar. Næste skridt er, at vi skal have blandekrogen i, så vi løser op. Blandekniven. Sætter den ned oveni, og så hælder vi vores olie ned i. Og trykker klar til næste step. Og OK. Samtidig kan vi hele tiden følge med her på skærmen, hvad det er, maskinen vil have os til at gøre, og hvad næste skridt er. Samtidig så tæller den også ned, hvor meget tid den mangler op. Og så er vi klar til at komme kyllingen i. Nu skal den have 3 minutter, hvor den tilbereder kyllingen. Så blev kyllingen færdig. Så skal vi have de resterende ingredienser i. Vi har vores fløde. Okay. Nu skal vi have dampet blomkålene samtidig. Så vi låser den. Og så tager vi vores steamer. Klikker den på. Så trykker vi på næste skridt. Så blev det trin færdigt. Vi skal have tilsat kyllingen, så den kan blive færdig tilberedt. Sådan. Tilsætter kyllingen. Så sætter vi låget på igen. Sådan. Låser og er klar til næste skridt. Så blev retten færdig. Lad os se, hvordan resultatet er blevet. Sådan. Vi anretter med vores dampede ris. Med MyCook Touch får du lov at lave mad i 3 niveauer. Du har kogedelen for nederst, og så har du 2 niveauer, hvor du kan dampe. Vi får lækre retter ud af det. Menuen fortæller dig alt, hvad du skal gøre. Step by step, hvad du skal bruge, hvor meget du skal bruge. Og den integrerede vægt giver dig muligheden for at se, hvor meget du skal komme i følge opskriften. MyCook Touch er en vidunderlig maskine, som du kan få meget glæde af i køkkenet, når du skal udforske dine kulinariske evner.